Denne server er købt hos Swift Hosting. Swifthosting.dk. Yo. What up? I dag spiller vi Minecraft. Og i dag spiller vi sammen med Patte. Patte. Oste. Det skulle lige til at sige, for det kommer. Og ja. Og Sonja. Ja, link nede i beskrivelsen, jo. A.K.A. The Terry Game. Der er link i beskrivelsen til mig sammen. Han hedder faktisk Sonny's Verden, altså. Han hedder The Terry Game på, hvad hedder det, Minecraft. Så nu hedder han The Terry Game på Minecraft. Jamen, han... Jeg tror, vi kalder ham på nu af. Jeg kalder ham The Terry Game på Minecraft. Det er hans nye navn. Den kanal findes ikke. Yes, skriver han bare. Jamen, altså, jeg vidste, jeg sagde det endda, før han sagde, for han skrev det, så jeg vidste bare, han skrev det. Ek. Ja, hvad skal I så lave i den her, eller den her episode? Vi skal bare ud til elevatoren. Ja, nu er det rigtigt. Jeg tror, jeg har masser af kugt kød. Jeg tror, jeg har misset en enkelt... Godnat. Jeg tror, jeg har misset en enkelt vandblok, bo, når jeg kom til at... Jeg er lige i gang med noget. At slippe højreklik. Jeg er lige i gang med at optage. Nå, du skal rigtig ind og... Hvad er det, skal du lige ind og... Rostdyne. Det var min papmor, der gad sig godnat til mig, men jeg sidder lige og optager, sagde jeg spørg. Er det en rostdynestyne? Jeg skal anskaffe mig sådan et kridtskilt, hvor jeg kan skrive, når jeg optager. Jeg havde på et tidspunkt sådan et skilt med mine forældre, de var pisselig glade. De kom bare ind og så sagde de bare sådan, nå, du optager shit, de lagde ikke mærke til det skilt der. Jeg har faktisk sådan et skilt, eller jeg har en, jeg kan hænge på døren, hvor på den ene side, der står der, I'm not here, og på den anden side, der står der, I'm sorry, busy gaming. Altså, hvad siger jeg forældre til i den video? Hvad? Altså, mine forældre. Mine forældre skal ikke blande sig i det, det er sådan... De har det fint med det. Altså, de ved ikke engang, hvad min kanal hedder. Altså, jeg tror, min mor er ligeglad, og min far, han synes, det er nice. Min far, han kalder mig for Dr. Jonesy. What? Gør han det? Ja. Wow. Det er ikke hvorfor, men det må jeg sige. Det er en hjort. Hvad er det nice? Det er en hjort. Det er en hjort. Men min far, han... Sonny, skulle du lige have... Hvad? Skulle du lige bruge birke? Tre af Sonny. Åh, oh, shit. Kunne jeg også høre det der lag med hans stemme? Ja, det var fandme. Jeg kan tre. Hvis jeg tænkte på, om jeg måtte låne nogen, eller om du... Så må man fik en pik i halsen. Hvad siger du? Så må man fik en pik i halsen. En stor nærrig. Gigant. BBC! Hvad siger du, Jonas? Hvad var det, du sagde? Om du ville donere sådan 5 levels til mig, fordi jeg skal lige have repareret min... Ja, du går bare over og tager en stak weed, og så... Sagt weed. Nej, om du lige vil, hvad hedder det, reparere min økse for mig, du skal nok få diamanterne til det. Nå, ja, nu er jeg på vej op i din fucking farm. Jamen, jeg er også blevet, ja, det er så det kan ikke være lige nu. Hvor mange levels har du, Patte? 7. Jeg skal have repareret 2 ting. Gustav, der er altså mange levels. Ja, nej, jamen, jeg lige var overenchanted mine ting, nemlig. Altså, jeg døde jo så før, så... Men altså, det er en hjort. Nu har jeg allerede for mange igen. Men jeg håber bare, at jeg faktisk ikke dør. Og så kan jeg faktisk have nogle levels til at lave ting, som jeg har lyst til at lave. Så er du der? Ja. Du er bare meget stille. Jeg siger bare at spille pyk. Jeg ved ikke engang, om jeg har nok skovl. Du har nok skovl? Jo, jeg tror, jeg har nok skovl. Hvordan kan man ikke have nok skovl? Til at grave hele det her pis væk. Ah, ja, det er på virkeligheden. Hjort. Altså, min mor, hun vidste ikke, at vi var sådan de der 4 år, der. Wow. Og du har bare 6.000 subscribers og alt muligt, det var... Nej, jeg har 4.000, men 4.000? Næsten 5. 4.000. Nå, altså 80.000, ja. Bare sådan holdt i sig. Du er næsten 5.000, da du stoppede. Altså, okay. Det er samme. Altså, du skal styr på tallene, ikke også? Det var. Det skal din mor også, Patrick. Okay. Hun skal i hvert fald styr på børnene. Hun har fire børn. Åh, så det betyder, at hun rigtig går ud og... Hvor er der sin far? Og den ene af dem er dybt retarderet. Ja, det er min lille søster. Eller min tynde søster. Ikke på videoer! Nå, jeg kan ikke komme om på farmen. Hvorfor kan du ikke det? Jeg er ikke nok død. Nå. Jamen, jeg er også på vej op for at flække den igen. Flække? Er det den mor, man skal flække? Jeg kan tjekke, om jeg har fået nogen iron golems, der er spawnet endnu. Jeg er 100 p på, jeg har glemt et eller andet snart. Ja, det har du sikkert. Der er 3 hjorte derovre. Det er bare sådan, jeg forventer, at du har glemt noget.
Hvorfor er der nogen, der adder hjorte til Minecraft? Hvad? Hvorfor er der ikke nogen, der adder ost til Minecraft? Ja, jeg forstår det heller ikke. Der er sgu også, det er der sgu også et mod til. Ja, men sådan vores standard Minecraft. Ja, der burde være en... Der er mælk. Så... Ja. Ja, så burde man jo godt kunne lave det ud af det jo. Ja, ja, ost til. Nå. Jeg skal bruge dirt. Dirt, men... Jeg skal jo bare fjerne ting. Nå ja. Men det er fordi, jeg skal bruge dirt til at komme op på den der dims. Det skal man da ikke. Åh, jeg var lige ved at holde det inden for at gå direkte ud over. Holy shit. Det er sådan, at man holder det inden, hvad skal jeg så? Nå, jeg skal så går man til siden. Ja, sjovt nok. Mælk. Jeg skulle også lige kigge efter, hvad for en knap det nu var. Det er bare at gå YOLO. Kan du ikke tage to? Gange, jeg tager bare to på en gang. Må jeg ikke få alt døden bagefter? Det er der, jeg finder ud af, at vi mangler en villager. Ja. Må jeg ikke få døden alt bagefter? Hvorfor det? Fordi jeg skal bruge rigtig meget dødt til at dække TT's hus til. Eller dække hullet i over ved TT's hus til. Du vil ikke springe det med TNT? Nej. Så er der bare endnu mere at dække til bagefter. Mm. Jeg skal sgu ikke have sådan en creme grater. Din mor er creme grater. Eller Homecraft. Ja. Præcis, ligesom på Homecraft. Ja. Der de sprang til, eller hvad hedder han, også det sus i luften. Ej, eller Thomas. Jeg grinede af helvede til, men fuck mand, det var fandme ærgerligt første. Ja. Mm. Det var fucking... Han har brugt sin kvarter på at bygge det, og så er sådan, det blevet sprunget i luften. Et helt kvarter, mand. Det kan godt være, det ikke er lang tid, men det er stadig fucking irriterende. Flot. I call flot. Hvordan kan du blive ved med at falde ud over? Jeg ved det ikke, det er bare noget, det er bare mig. Altså, inde på den her server, ikke også? Jeg må ikke overleve, simpelthen. Jeg må ikke overleve. Det gør jeg fandme heller ikke, når jeg er ved at ramme 30 løbet, så dør jeg. Men altså virkelig, jeg må bare ikke overleve. Jeg ved, jeg falder... Ost, han må ikke ramme 30 levels, simpelthen. Nej, altså jeg ved, når jeg er i gang med det her, så falder jeg ud over lige om lidt. Jeg har ramt 30 levels én gang. Jeg har ramt det sådan 5 gange nok. Ej, 2 gange. Men fordi da vi nakkede Ender Dragon, der fik jeg de der 63 levels. Og så døde jeg med alle levelsene på mig. Men de sidste par gange, der... De sidste gange, jeg har prøvet at få 30 levels, der er bare død, inden jeg har kommet der så højt. Og så har jeg fået 7 igen, og så... Og så har du spist en hjort. Ja. Jeg skal snart til de ender her, Ender Pearls. Vi har ikke nogen. Det skal jeg snart. Hey, skal vi ikke lave det næste episode, Jonas? Ja, det gør. Så hvis vi filmer den... Jeg tror, jeg filmer næste episode bagefter her. Vil du være med til det? Jeg ved ikke, om I ligger der filme nu, for jeg har det ikke særlig godt. Hvordan døde du af at falde ned fra så jamen, kort? Jamen, jeg røg ind i selve elevatoren. Nå. Ja, okay. Det er ikke så smart. Nej, det er det i hvert fald ikke. Hvor du lever? Nå, men jeg går derop igen. Må jeg godt slå dig ihjel, Oste? Nej. Hvorfor ikke? Fordi... Må jeg godt skyde dig? Hvis jeg har... Hva? Jeg har ikke engang en bue på mig. Din fucking bøs. Undskyld, Oste. Hvis jeg var faldet hele vejen ud over det, ikke også? Så havde jeg aldrig hjulpet dig igen. Hvor er du bor henne, Sonny? Seriøst, jeg har 27 levels på mig. Du skal lige lade være med at dræbe mig, faktisk. Ej, det skal jeg nok. Sorry. Hvor du bor henne i Minecraft? Det siger jeg ikke lige nu. Patte, han gider ikke snakke med dig. Fat det nu. Jonas, det ingen, skal jeg slippe min højreklik den op lige nu? Oh shit. Din højreklik. Ja, ja. Skal jeg slippe den? Jeg er fucking højt op i luften, helt seriøst. Ja, men du ville også skubbe mig ud over. Ej, det var så et uheld. Ja, ja. Det var det. Ja, ja. Jeg skyder dig lige nu. Lige her. Ej. Gør du ikke, jeg mener det. Du er inde i min base. Skal jeg ikke bare tage den sidste? Jeg skal spawne en egen golem. Det er fordi den ikke virker. Det kan godt være. Og så laver jeg bare ligesom Patricks nede af religion. Wow. Lol, Oste? Ja. Hvordan fuck har du egentlig tænkt, at vi skulle komme ned? Hop. Har du interpøls på dig? Oh. Jeg tror ikke, jeg har nok villagers. 1, 2, 3, 4, 5... Var det kun mig, der kunne høre sarkasmen i det der? 7, 8, 9... Ja. Jeg har enten 9 eller 10 villagers. Oh, fuck. Jeg er i gang med at fixe, så vi kan komme ned. Ja, ja, du går bare løs. Sådan der. Ej, jeg laver den lige en lavere.
Det her, det er virkelig sket. Ved hvad klokken er, jeg skal hoppe ud over kanten. Ved hvad klokken er, jeg spiller fullscreen? Den er din mor. Okay. Den er 5-10 minutter ind i. Okay, jeg er på vej ned. Du giver bare lovsløs. Lyst. Ost. Men er du sikker på, at der er nok fælles, jeg så? Ellers må jeg bare lave det her igen. Det tager sgu ikke så lang tid. Lav bare en ny elevator. Det er lige meget. Det sker der ikke noget ved, altså. Det tager bare ikke lang tid, overhovedet ikke. Jeg skal egentlig lige tjekke, om der er spawnet en angolem, for vi har ikke rigtig, vi har ikke kunnet se, hvis der er spawnet. Jesus Christ, det larmer. Hvem fik naboen? Din mor. Det var en bil, en lolbil, der kom forbi. Oh yes. Hvad er en årsmester? Hvad er en årsmester? Hvad er en årsmester? Hvad er en årsmester? Ja, skal vi ikke lade være med det der? Hvorfor? Det er nu mig, der sagde det til at starte med. Men bare lige... Skal vi bare holde kæft? Alle sammen, bare ti stille nu. Ikke sige noget. Nej, der er ikke kommet, der er ikke kommet en eneste jern. Jern. Ja, så har jeg sgu ikke nok ved det, jeg tror. Men, ja okay, du har så... Jo, du har sat lava, jo. Jeg satte nok derfor. Ja. Ellers har du sat villagersne forkert. Måske skal vi være et sted. Jeg har sat dem ordentligt. Ja. Tror jeg, nej. Jeg mener faktisk, de skal være på siden af den. De skal de også være. Ja. Det synes jeg, ser alle laver den. Alle laver den. Ej, det dør vi ikke af, for der er det bare lige at bruge noget vand. Så skal vi bare lige du op. Kan du ikke skaffe noget glas hos dig? Der er, gå ned i min ovn, der er glas. Jo, det kan jeg godt. Inderpøller bare ned til dine villagers. Øste. For helvede! For helvede i fucking lort. Jeg... Så mister du alle dine levels, mand. Årh! Ah, hvor er det sjovt. Så er sæt på her 30 levels. Så 27 fucking lort. Det var surt, det der. Hvorfor gik jeg ikke bare ned ad trappen? Hvorfor gik jeg ikke bare ned ad trappen? Fordi du er dum. Ligesom din mor. Ja, det ved jeg. For helvede. 100. For helvede. For helvede. For helvede, din fytte rumper. Vi har kun optaget 12. Det er din jævla fytte. Vi har kun optaget 12 minutter, holy shit. Det er egentlig... Jeg troede, vi har optaget mere. Lokum til bier. Okay. Ja, ja, så har man hørt den med. Amen. Ja, det har man fandme. For helvede, John. Det magter jeg sgu ikke, det der. For helvede, din fytte rumper. Du snakker dårlig svenske. Din mor snakker dårlig svenske. Svenske. Det er klart, hvis hun er dansker. Oh my god. Jonas, jeg hader dit hus. Hvorfor har du også et hul hele vejen igennem, i stedet for bare at lave den der fucking villager generator lidt længere oppe? Det ved jeg sgu ikke. Det er for sent nu jo. Ja, men du kan sgu da godt ændre den. Så skal jeg til at slå villageren ihjel og finde en ny alvorlig. Er der mere level deroppe? Hvor gider du at lave en masse gange imellem 30 døre? En masse gange imellem 30 døre. Så det tog engang særlig lang tid at lave sådan en ting. Ja, den der villager generator, den tager ikke særlig lang tid at lave. Din mor tager ikke særlig lang tid at lave. Det går fandme hurtigt. Au. Hedder. Åh, for helvede. Det var bare lige at smile sødt til, og så var den sgu hjemme. Hey, Oste. Jeg har mistet min levels nu. Og du har stadig 7. Ja. Jeg har 3. Ja. What the fuck, hvorfor er der et hul der? Fordi du har gravet det hele vejen igennem dit hus. Hvorfor er der vand heroppe? Hvorhen? Under jorden, der er helt nede ved diamantlevelet. Ja, der kan godt spawne vand jo. Men det er bare, hvorfor fuck der er lige vand der? Okay. Fordi det kan. Ja, fordi det er bror. Men for godt... For godt og vel ikke, eller for intet tid siden, der tømte jeg hele min er det så lang tid siden? Ja, min æggekiste, hvor de ligger i, og så nu er den allerede fyldt igen. Og om lidt er den nok er fyldt igen, fordi jeg bare hopper, og så tømmer den sig selv. Det er lige før, jeg skal sætte det under min kyllingefar, mand. Jeg magter dem bare ikke. Det er mega dejligt, så når jeg dræber dem, så ryger det også automatisk der i. For helvede, jeg magter det ikke mere. Jeg nu gør jeg sgu bare over og fucking knipper mine køer, eller får dem til at knippe hinanden.
Er det ikke bare dejlig info? Og for levels. Ja. Oste. Men jeg kan næsten lige så godt lade være, fordi jeg dør alligevel med det samme igen. Kunne du ikke hjælpe mig med den der skide... Men nu har jeg kun fucking 3 levels, jo. Ja, så har du ikke noget mist, hvis du falder ned og dør. Hvorfor har du egentlig ikke diamantarmor? Fordi det går alligevel hurtigt i stykker. Det gør mit dæk. Og det er da bedre armor, end at have jernarmor. Ja, det skulle lige meget. Ved du det? Og hvis du har levels nok, så kan du få lidt enchantet. Men jeg har jo kun 3 levels. Bare får du nogle flere, altså. Jamen, jeg dør jo hele tiden. Jeg sagde jo, jeg ville dø et eller andet på et tidspunkt her. Bare nok Ender Dragon igen. Lige meget. Jeg skal virkelig til at passe mere på. Jeg er død fucking... Hvor mange gange er jeg død? Det er mere end en. Jeg er død fucking 15 gange nu. Og nu serveren. Trykker på disconnect. Ja. Jeg er død på serveren. Der er jeg død i alt. Hvor fanden står det med ham? Det står... Number of deaths, 47. Holy shit. Jeg har lige pludselig, hvor mange gange jeg er død. Du spiller her en måned, Oste, og du er død 15 gange. Jeg har spillet her i 3 dage, og jeg er død 47 gange. Hvorfor kan nu, der står det? Kan jeg ikke bare sende nogle flere villagers over til mig? 48 gange. Det står inde i statistics, og så står der number of deaths. Jeg kan ikke finde det. Så er du lige dest. A number of deaths. Den ja, fuck det. Ostim. Ja. Må jeg låne ting af dig? Næ. Kom nu. Det kommer an på, hvad det er. Benmel. Næ. Benmel? Jeg ved ikke, hvad benmel er. Du sagde til mig, at du synes, at det var noob at have Minecraft på dansk, og du har det selv. Næ, det har jeg altså ikke. Hvorfor siger du så benmel? Hvorfor fanden siger du så benmel? Fordi det var det, de kunne huske det for. Bonemel. Må... Du hele tiden har spillet på dansk, eller hvad? Hej, jeg hedder lige nu. Lige nu er det på engelsk. Nu lagger din stemme igen. Fuck det. The Terrigan has just earned the achievement. Diamonds. Jo. Joho. Men må jeg dø også det? Søste, man. Ja. Shit. Næh. Jo, okay, det må jeg måske gerne. Nej, det er sult, faktisk. Jo, tak. Jo. For helvede. Det minder mig om, at jeg skal have fortune på min fucking pickaxe, mand. Jeg magter ikke at dø så meget mere. Jeg magter det ikke, din mor. Jeg magter det ikke, John John. Hvad fanden kommer der op? Det var det ikke, John John. Hopper. Den er rigtig svaren op, mand. Ja, det er et problem. Grav lige op, så ved du, at du kommer hjem på et eller andet tidspunkt. Ja, men ellers der er lava over mig eller sådan noget. Eller gravel. Altså, der er jeg tror, som død. Fuck, der var der lige lagspike lige for 2 sekunder siden, mand. Damn. Din mor har lagspike. Jeg kører også. Din mor er en lagspike for 2 sekunder siden. Jeg kører også kun med 196 FPS lige nu, fordi jeg er nærmere din base. Kun 300 lige nu. Ej, jeg kører med 15. Altså, jeg kan ikke. Det føles som jeg kan høre frames, men det føles som om mit lagerbord er rendet i baggrunden. Jeg kører. What the fuck? Jeg kører cirka 100. Må jeg bare til de 48 stykker der ligger der i øst. Ja. Nej. Det må du ikke. Jeg kører kun med 15 FPS. Hvorfor? Fordi jeg satte min maksimum ned. Du gerne prøve det, eller hvad? Ja. Kører du med 15 FPS nu? Nej, nu kører jeg op på 60 igen, fordi jeg satte den op. Men den er så også låst på 60 på grund af fraps. Min er ikke låst på noget. Min er bare på ultimate. Men din stemme, den låser sig hele tiden. Ja, det må jeg høre mig sige. Din mor låser sig hele tiden. I sengen. Hvad var der des ved det? Det ved jeg ikke. Nej, ved du hvad? Din mor, hun. Låser. Hun sætter mig i benlås hele tiden. Du er så dårlig til sådan noget. Nu har jeg hele 8 levels. Wow. Og jeg hele 5 8 levels. Ja, jeg havde fucking... hvor meget var det, jeg havde før? Jeg havde 27 før. Nu har jeg 8. Nej, du havde 3 sidste gang, jeg spurgte dig. Ja, men jeg havde 27 før, jeg døde. Ja, du havde ej. Jo, jeg havde. Patrick, din mor havde 27 levels. Oh. No shit. Eller? Kom så kør knip for helvede. Jeg besejrer hende i hvert fald rigtig mange gange, så man skulle næsten tro, at hun havde fået så mange lavere. Hvad? Jeg tror, jeg skal til at dræbe mine køer. Jeg tror ikke, jeg gider dræbe mine køer. Pas sig, bliver du altid afbrudt, når du optager? Det ved jeg ikke. Jeg skal lave det der skilt. Jeg sidder og laver det i nat, og så printer det ud. Jeg skal fucking lave sådan en skilt, hvor der står, jeg optager, fordi det er pisseterende, og jeg bliver nødt til at mute min mikrofon hver gang. Gud, spil for mute min mikrofon, fucking spil. Oh shit. Kan du ikke bare, har du ikke sådan en knap på din mikrofon, du kan gøre det med? 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9. Ah, nope. Jeg har fucking lige præcis 10 villagers, og jeg har ikke nogen egen golem til nu. Wow. GG. Det er nok fordi, du skal rykke dem så. Jeg er i gang. De skal sidde i på siden af dem. På siden af dem. Kom her, altså. I er så grimme alle sammen. Ja. Jeg ved godt, du er grim. Ej. Hvorfor skal der blive der vand her, og der var sådan et hul? Hvorfor fanden skal det være en creeper herovre? Jeg fik faktisk chok af den creeper der. Jesus Kristus, der er mange creeper. My little creeper. XP, kom nu for helvede. Hvor mange køer er der lige her? Husk du den der spiste din død der, du havde, ikke? Ja. Var det en faction server, eller var det en spiste din ost, eller hvad? Nej, spiste din død. Var det ligesom den her? Det var ligesom den her, ikke? Ja. Var det også for YouTuber? Nej, det var det ikke. Det var bare for mine venner. Hvad? Jeg kan lige gå ind. Hvornår er det, jeg er lige i gang med noget? Går de allerede i seng? Altså, hvad er det for nogle kedelige familie, du har? Det er lige 2 sekunder, jeg slukker lige der lige 2 sekunder. Kan de være ude af den der, ikke også? Gå lige væk med dig. Nå, jeg stopper min episode her. Vi har allerede 25 minutter, så tak fordi I så med alle sammen. Og ost er en gris, og Patrick har en mor. Peace. Og der er i midten da.